kommer en update her fra Brasilien, Búzios, hvor vi er lige nu. Vi har været i Brasilien her en måned nu. Først lidt tid i Rio, og så nu her på uger i Búzios. Og Búzios er et sted, som vi ser lige nu, er der ikke så meget vind, men ellers er det typisk et sted, hvor vi har rigtig meget vind. Og vi er kommet her, fordi vi skulle bruge noget træning i blæsvejr. Så det er et rigtig godt sted, vi har fået her. Vi har en rigtig god base lige her, hvor vi har en rigtig, rigtig god træningsgruppe, og vi har et super setup her, hvor vi bor lige ved siden af vores sejlklub, og bådene liggende på stranden lige her. Og ja, så vi spiser herinde, bor derovre, tårer rækker til. Vi har ikke så meget andet her at lave end at sejle. Men det vigtigste der hele er jo, at vi har en rigtig, rigtig god træning her i Nakrene, og vi føler selv, at vi rykker rigtig meget på den her. Vi har været her en måned nu, og har en lille måned tilbage, før vi kommer hjem til jul her. Og det jamen altså, det er faktisk en rigtig fed træningsgruppe. Vi har New Zealanderne stående bag ved os. Vi har haft Santiago Lange med fra Argentina, og så lokale, dem som ejer huset her, dem som vi ligger og træner med, og så nogle hollænder har også været at træne med os her. Så vi har en rigtig god træningsgruppe, og det er nogle af de allerbedste i verden, vi ligger og træner mod her. Så vi har rigtig gode forudsætninger for at lære rigtig meget her. Okay. Det er, hvad du siger til vores træning herovre. Ja, det har været første gang, at CP og jeg, vi har sejlet sammen sådan længere tid. Og det har været rigtig, rigtig lærerigt at få lov til at line op sammen med nogle af de hurtigste både i verden. Som Allan siger, så har vi jo Santiago, som blev 2 til VM, vi har jo ligget og sammenlignet vores fart med. Og New Zealanderne, som blev 5, er lige ankommet, så nu ligger vi og kan spare vores fart med dem. Og det giver os selvfølgelig nogle rigtig gode sammenligningsmuligheder, så vi hele tiden kan se, om vi egentlig går den fart, vi gerne vil. Og også nogle gode muligheder for at teste på forskellige slags grej og finde ud af, om der egentlig er nogle forskelle, som vi gerne vil arbejde videre på. Så jeg synes, at det har været rigtig godt springbræt for den sæson, vi har foran os, ligesom at få sammenlignet nogle ting og ligesom få nogle idéer om, hvad det egentlig er, der betyder noget på vandet, så hvilke faktorer vi vil arbejde videre med.